Min ambition er at gøre Viborg til en vinderkommune. Jeg elsker Viborg og hele den smukke egn, vi deler i kommunen. Her er så smukt. Vi har natur, smukke byer, et driftigt erhvervsliv, mangfoldigt kulturliv og en masse prægtige mennesker, som hver dag gør en forskel for sig selv, familien og for fællesskabet. Med så righoldige, naturlige og menneskelige ressourcer skal vi turde række ud efter stjernerne. Jeg og Venstre sætter ambitiøse mål for Viborg, for børnenes trivsel, virksomhedernes rammevilkår, unges uddannelse, omsorgen for de ældre og ikke mindst livet i vores byer. Vi kan så meget her på egnen. Gå forrest og gør Viborg til vinderkommune i Danmark.